Så er vi klar til at sige farvel herfra. Chiang Mai. Vi bestiller en Grab nu til at komme ud til vores bus. Og så skal vi sidde i den i 4 timers tid eller sådan noget. Og så er vi i Chiang Rai. Så vi kom på bussen. Så er kursen mod Chiang Rai. Sidder vi og venter nu på vores bus, som er kørt væk med et punkteret dæk. Så vi blev smidt af bussen, og så skulle vi bare lige vente på den. Så nu sidder vi her ved sådan lige stop. Så det er jo bare alle tider, jo. Så nu sidder vi jo på vej resten af vejen. Så er vi ankommet på vej ned til hotelværelset, vi skal være på. Ankommet. Lækker. Første indskud. Meget pænt. Meget lækkert. Vi har allerede slået os ned med snacks og lidt sæbe, måske. Så det bliver bare afslapning. Delicioso. Skal jeg være test subject? Ja, det skal jeg. Jeg kan ikke engang i det. Ja, nej, det skal du ikke have. Er det meget stærkt? Overhovedet ikke stærkt, nej. Nej, det er klart. Hvad er det, der er i? Bare lad det være. Ja. Jesus Christ! I et splitsekund, ikke? Jeg troede lige, det var Rasmus Sebak, der blev spillet der. Vi er en generation, der ikke belåner noget. Ja. De er gode, hva'? Mhm. Ja. Det kan nu. Ikke godt? Mhm. Hvad rater du sådan en der? 10 ud af 10. 10 ud af 10? Jeg er faktisk bedre end dem i Chiang Mai. Ja, ærligt. Jeg tror, det er den bedste, Det er jeg lidt har fået. sprødere. Det er nok den bedste, jeg har fået indtil videre. Mhm. Det er hygge. Got a nice little 7-Eleven here.
cute. Så er der snacks secured. Så kom vi sgu tilbage. Så kan vi så kalde det en dag i Golf. Ja. Slapper af med snacks og se Se en film en film. med lyd på. Med lyd på. Det har man ikke kunne på hostel. Nøj, man har bare siddet. Siger det. Ja, Så det har man faktisk lidt. Så er lyder vi- det. ja. Og en dobbeltseng. Ikke sgu Og en kæmpe en af slagsen. Ja. Så vil vi sige godnat herfra. Ja. Bye bye. Det er godt. Er den god? Det er faktisk virkelig god. Må jeg prøve? Mm-hmm. Det er altså bare én ting, jeg ikke kan det der. Smager også bedre nede i bunden. Med bedre nede i bunden. Ja. Ikke spor. – 25 grader. Får man sådan en varm ham and cheese. Den har bare kun lige fået nok, var. Ja. Dem her. Kan man altså ikke gå galt med i byen. Det kan man ikke. Jeg ved ikke, om man kan se en skid. Like cheese. Men? Ja. Jo, det smager næsten ligesom Danonino. De der små. Ja, fair. Jamen, kan du ikke smage det? Jo, jo. Ja. Nu er vi havnet på en café, hvor der vi lige hun skal have endnu en ice coffee, og jeg tager mig en cola. Så skal vi bare lige sidde her og lige finde ud af, hvad gameplan egentlig er for Chiang Rai og jeg ved ikke hvad. Så det er planen. Ice coffee. Og så har vi jo selvfølgelig lidt Coca-Cola. Ja, så er det godt, at vi ikke skal gå så meget i dag, eller? Ja. Der har vi den søde 7-Eleven. Jeg ved ikke, hvordan den kan jeg bare godt lide. Kom hjem og slap af, så kan min land hvile sig, og din fod kan hvile sig. Ja, Så er vi friske igen i morgen. gameplan. Så er vi klar til noget templer i morgen. Ja, Det bliver også godt. de er altså flotte. Det glæder jeg mig også til. Sådan. Så skal vi bare slappe af.